Ja, sidder vi her og er færdige endnu en gang med stallen. Ej, hvor ser det flot ud. Annie, hun har pudset vinduerne i rytterstuen. Og vi er klar til dressur i morgen formiddag. Så nu vil jeg gerne snakke ind og have noget at spise, og jeg skal nok lige sende det sidste til folk. Bundepige. Det må man sige. Hard working. Alle de levheste, vi skal bruge, har jeg også vasket. Så de er så fine og klar.